Ja, en af dem, der virkelig ved noget om OB, det er Leif Rasmussen fra Stiftstidende, som jo har fulgt OB i tykt og tyndt. Det kan vi vel roligt sige, Leif, 100 år. Jo, jeg kan huske, at det blev mester i 1977, og jeg kan også huske, at de rykkede op for anden division. Så det tog 3 år for enden, så det må man sige. Så det er tæt på, at hvis vi skal starte med truppen fra 77 med køen på kassen og stille mig ned bagved, så vi kappen deroppe af. Ja, Jens Erik Nødtrup som Tarok og alt det der. Lige det glemmer vi aldrig. Men apropos Tarok, nu er det ikke travlt, vi skal snakke. Nej. OB, lige i dag, hvad har du set de første 3 kampe live, som måske har ændret sig i forhold bare til sidste sæson? Jeg skal være ærlig at sige, at jeg faktisk har været på ferie i noget af tiden, ikke? Men det, jeg jo kan se, det er jo, at de har kæmpet lidt mere at finde den her angriber, som kan gøre en forskel. Det er jo sådan i transfervinduet, der kommer nogle af de der spillere jo først til sidst. Det er i hvert fald OB's lod. Og de har jo så hentet Isam fra, ja, nu kan jeg dårligt huske, den saudiarabiske Tunesien. Han er tuneser i hvert fald. Og det er vel ligesom den sidste brik i det spil, der nu kører om at få en helt ny angrebskonstellation, hvor jeg først solgte Niklas Hellenius, og nu kan det jo se noget svært ud for Anders K. Jacobsen nu, ikke? Fordi nu har de både Sander Svendsen og Isam sammen med Baskim. Mm. Så skal Anders K. til at stå tidligt op. Ikke? Altså jeg kan se, at nu er træneren i endnu højere grad ved at sætte sit præg på truppen, så der efterhånden jo er mange spillere, som han har hentet. Det synes jeg, det er meget tydeligt. Tror du, det er Jesper Hansen eller Jakob Mikkelsen, der har hentet den nye spiller eller de nye angriber her? Hvem er det, der bestemmer det? Der er mange, der siger, sidste ende er det jo Jesper Hansen, fordi det er jo noget med penge og sådan noget. Ikke? Men der er ingen tvivl om, at Jakob Mikkelsens kendskab både til Sander Svendsen og Isam har haft stor betydning. Altså på den måde er det er jo altid et godt match, hvis det forholder sig sådan, at både sportsdirektøren og træneren synes, at det er et godt match. Men det er klart, jo mere træneren er ind over, jo mere sætter han sit egen hoved ind i lykken, hvis ikke de lykkes. Det er jo sådan, det er i det her game. Ja, det er sjovt, at få et lille udsagn her for eksperterne, der står på sidelinjen. Så til sidst får du lige lov at bestemme, hvad et næste investering skal være for Jesper Hansen. Skal det være en forsvarsspiller, eller det, som jeg kunne tænke mig, en midtbanespiller? Ja, det kunne være både og. Jeg vil sige, nu har de jo Ganeseren Boateng til prøvetræning. Jeg tror faktisk, det er en, de kigger mere end almindeligt på. Jeg synes også, han har sådan en box-to-box-spiller. Altså sådan en, der kommer både med hjem, med frem, og han fylder noget. Det kunne jeg godt forestille mig, at Jakob Mikkelsen godt kunne lide. Han lyder sådan i hvert fald. Og så, ja, du kan sige, hvis ellers de kan holde jer på Tverskov og Ramon Løjvind, så kunne jeg godt forestille mig, at de kunne godt investere måske en ekstra forsvarsspiller. Problemet er bare, at de har 3. Mm. Og de har Oliver Lund, de har Marco Lund, og de har Alexander Ludvig. Altså, hvem er det, de satser på? Det giver nogle gange sådan lidt, jeg vil ikke sige uro, men sådan lidt, som om man ikke rigtig tror på den tredje stopper der. Altså. Tror du, Jakob Mikkelsen stadig er en smule i tvivl om, hvad der er den ligesom optimale startelver? Ja, lige nu er han i hvert fald. Mm. Altså, der er jo mange nye, der skal ind og sådan noget. Ikke? Og hvad med Opondo? Han har jo ikke spillet ret mange minutter endnu. Altså, hvad med Julius Eskesen? Altså, nu skal han til at drage fordel af den konkurrencesituation, der er. Og den er jo massiv nu, hvis ellers de kommer i gang, de spillere, der er udenfor. Men hvis du spørger helt ind til benen, så tror jeg egentlig, at en midtbanespiller er først prioritet. Du skal huske på, Kasper Nielsen forsvandt. Og der her nu har de ikke lige den afløser til den plads, selvom du kan sige, at de har hentet Opondo, men han er jo slet ikke så lang, som Kasper Nielsen var, da han blev solgt. Så summa summarum, stadig mange visser, stadig mange moskéer. Ja, det må man sige, og nogle af de andre hold er jo kommet godt fra start, ikke? Sønderjysk ser i min bog stærk ud. Og så ved man ikke med Esbjerg, om de bare falder ned igennem rækken, eller hvad de gør. Det finder ud af på søndag jo. Men OB skal stå tidligt op, hvis de skal blive nummer 6 i Superligaen. Det er min vurdering, fordi Brøndby så noget bedre ud end OB ikke forleden. Tak for det. Det var slet.